Velkommen til Søndersø. Søndersø Borgerforening har været medvirkende til at få lavet denne film om Søndersø og omegn. Vi håber, I kan lide den. Rigtig god fornøjelse på turen. Søndersø ligger i Nordfyns Kommune, tæt på vand, motorvej og Odense, og rummer utrolig mange muligheder for alle aldre. Her finder du ro og skønne omgivelser, men også utallige former for sociale og fysiske udfoldelser. Et liv tæt på naturen. Gåtur i Søndersø Skov, i Glavendruplunden og rundt om Dallund Sø, og mange hyggelige veje med gå- og cykelmuligheder. Grønne områder og stiforbindelser mellem boligområderne. Ved Sømarksvej en stor naturlegeplads, som er i stadig udvikling, ligesom skaterbanen i byparken. Har du lyst til at cykle, vil du opleve det smukke landskab mere intenst. Tag madpakken med. Der er mange bord- og bænkesæt. Vil du på gåtur sammen med andre, er der en gågruppe under Nordfyn Fri, Luft og Liv. Vi går hver torsdag kl. 13.30 fra Borgercaféen og slutter af med kaffe og hyggesnak i caféen. Byen har børnehaver, skole, gymnasium, 10. klasser, VUC, FGU, rådhus, bibliotek og borgerservice, sportssal, padeltennis, musikskole, ungdomsskole, spejderhus, borgerhus, supermarkeder, genbrugs, maler, blomster og tøjbutikker, kirke, apotek, tandlæge, fysioterapeuter, optikere, fodplejere, frisører, pizzeria med mere. I hovedgaden ligger Søndersø Borgerforenings hyggelige borgercafé. En spil- og samværscafé med afholdelse af månedlige bango og diverse arrangementer herunder den årlige blommefestival i august med musik, boder, optræden, kagekonkurrence, veteranmotorcykler med mere. Hvert år opfører Søndersø Amatørteatergruppe en revy, og Handelsforeningen afholder By Night i byparken. Søndersø har et stort industriområde, en mangfoldighed af foreninger og har pt. Ca. 3.360 indbyggere, men antallet stiger støt, blandt andet på grund af salg af mange billige byggegrunde i skønne omgivelser tæt på skole med mere. Søndersø har meget at byde på og er det naturlige valg, et dejligt sted at bo. Tak fordi I så med, og tusind tak til jer, der har bidraget. Vi håber, I nød filmen om Søndersø og omegn.